Goddag alle sammen. Det er igen Nikolaj fra Lupinvej podcasten. Og jeg har endnu en lille treat, som jeg synes folk de skulle se. Det er Attica. Og Attica er et spil, som er meget tungt inspireret af first person shooters fra 90'erne og start 2000. Så det vil sige, at forvent en masse Half-Life 1 og Half-Life 2 inspireret gameplay, level design. Og nok også en lille smule Halo-stuff. Spillet er lavet af en, der hedder Cyrus Pendrake. Og det er personens første spil, og det er lige kommet ud af en Early Access, som jeg lige forstår det i hvert fald. Det koster 21 euro på Steam. Der er måske også tilgængelig på nogle andre steder, jeg har set, men jeg tror, den eneste måde, du kan få det her i Europa, det er via Steam. Igen, lidt ligesom med Half-Life-spillene, så er det lidt sådan en... den person, du spiller, er lidt bare en, der eksisterer i verden, sådan lidt en vessel, bare til at forklare den her historie. Og som jeg... Sådan, af det, jeg har prøvet det indtil videre i hvert fald, så er du en eller anden, som måske arbejder for en scientist-person, og som bliver en del af en rebellion. Og det tror jeg, vi har set før i et andet spil, der hedder Half-Life 2. Nu starter vi lige den første del, som er basically den the opening level, som der står. Og jeg har lige skippet tutorial-delen, fordi den er meget basic, meget simpel. Og så har vi lige mødtes op med ham her, professor Duden, som hjælper os med at komme videre i spillet. Vi kan slå lidt, og vi har sådan en lille finger ting her, der kan skubbe ting rundt med. Så det er igen, det er meget sådan tungt physics-baseret spil. Igen lidt ligesom i stil med de gamle sådan Half-Life-spil. Og så er der Springthor. Det føles lidt som sådan Halo, den måde, de sådan viser titlerne på de forskellige baner eller forskellige områder i spillet. Så her døde jeg rigtig mange gange, da jeg startede spillet. Fordi den der ting, der er derude, som også er sådan meget... både Half-Life og Halo-agtigt, bare smadrer en. Og så Dr. Chops, hvilket perfekt navn til en doktor, Dr. Chops, fordi han chopper en lidt op og giver en nogle cybernetics til at starte spillet med. Det eneste, jeg måske er mindre glad for lige nu, det er, at du skal trykke E, før samtalen ligesom går videre, fordi lige pt. Er der ikke noget voice acting med i spillet, og som jeg forstår fra udvikleren, så er der ikke nogen, lige pt. Nogen indikation på, at der kommer til at være voice acting, fordi det er jo dyrt at tage i sig selv. Der er også en lille, fin lille flashlight. Jeg kan rigtig godt lide artdesignet. Det får sådan en følelse af sådan Deep Rock Galactic, hvis man har prøvet det danske spil, som er et fantastisk spil, som jeg også gerne vil dække noget mere af her på kanalen. Men selvfølgelig i et lidt mere, ikke så randomized verden, men mere en bygget verden. Så nu kommer vi til vores første fjender. Og en af de sjove funktioner, der er i det her spil, det er ligesom i... jeg kan ikke huske, hvad det hed. Det var sådan et spil på PlayStation 2, hvor at man kunne... Det hed ikke Psycho something something. Basically, du kan samle folks våben op. Trip, så du kan bruge dem, og så bam. Og lydene er jo meget... Hvis man har spillet Half-Life 2, så vil man vide, det er Combine-lydene næsten, der bliver brugt. Shipbreaker. Og så det sjove her jo er, at Dr. Chops, han bliver ved med at snakke til en. Men du kan også gøre sådan der. Bups. Så vi har allerede sådan fået introduceret gravity-våbnet fra Half-Life 2. Jeg har den... Det er måske ikke det bedste at gøre, men jeg har den lige pt. Sat på den på easy mode, fordi igen, spillet er... Det føles meget som, at det er et spil, der er i konstant udvikling, så det... Ting virker ikke altid lige, som de skal gøre i forhold til physics-delene, så jeg er endt ret mange gange med at blive enten dræbt af physics, eller bare sådan ting, jeg ikke kan se, hvor jeg blev skudt fra. Fordi noget af sounddesignet er måske ikke
altid lige så veloptimeret, men det er en rigtig god start på et spil. Så lad os se. Altså alt det her, det ser bare lækkert ud. Altså sådan designet, og det er sådan lidt, det føles lidt, hvad skal man sige, sådan lidt placeholder art på en eller anden måde, men jeg er egentlig helt okay med det. Der er noget unikt ved nogle gange, når noget bare næsten føles som sådan placeholder. Så her der laver vi lige et lille puzzle for at komme over broen. Igen lidt i stil med sådan Half-Life Portal puzzles. Lad os se her, vi kan tage den der, fordi jeg ved, at jeg husker i hvert fald, at der kommer nogle der. Om. En ting, der er kommet i spillet, siden jeg spillede det sidste, er faktisk lidt voice acting på fjenderne her. Så det er jo... Dr. Chops! Run, Dr. Chops! Uh-oh. Thank you. Bonk. Uh-oh. Skud. Han døde hurtigt, han der. Hvor er du, Dr. Chops? Han er... Dr. Chops, hvad laver du? Står bare og kigger ind i en væg. Det er okay. Uh-oh. Og som man også kan høre sådan lidt i stil med Half-Life-spillene, så den måde musikken sådan er forholdsvis minimal, man ligesom kigger ind, når der er de her små set pieces. Så det giver den der følelse af, at ikke alting er så hysterisk hele tiden, men der er sådan... Du skal hele tiden være klar på, at shit bare kan... Shit goes down nogle gange i det her spil. Vi skipper lige lidt af det her tekst. Fordi at det er basically det, Dr. Chops og mig, vi har fået at vide, vi gerne vil gøre sammen, det er, at vi vil gerne møde the Resistance af en eller anden art. Nu er der lige lidt puzzle. Bup. Og alt det der, det føles bare godt. Altså, det føltes godt i tilbage i det gamle Half-Life 2. Og det føles bare... Det føles godt nu, og det er imponerende, at en enkelt person ligesom... kan til vis udstrækning kan lave noget, som nu til dag, som føles som lige så godt som Half-Life 2 var dengang. Det er meget imponerende. Der er igen lidt puzzle. Vi skal have den der, så vi kan åbne. Uh-oh. Ups. Ja, de er blevet meget mere talkative den her gang nu. Det er meget fedt. Jeg synes, det er fedt. Det er fedt at se, hvad skal man sige, den stil af gameplay, som Half-Life var, og Halo, sådan de gamle Halo-spil var, komme tilbage igen, hvor det er meget mere sådan, vi er næsten over i sådan immersive sim-genrene af den måde, du spiller spillet på. Og jeg tror, i hvert fald hvis det er med Half-Life, og jeg tror, at den, wow, han havde et vildt våben, ham der. Den var ikke så god, den der. Og jeg tror, at hvis man kombinerer den der blanding med Half-Life-verden, Half-Life-puzzles, kombineret med sådan Halos mere aktive action-gameplay, så tror jeg, at man kan få nogle ret unikke gameplay-situationer ud af det. Og det, jeg gerne også vil vise, det er, at når man kommer lidt videre i spillet, jeg glemte faktisk, der er et hemmeligt våben herhen, som er sådan, føles næsten som en needler fra Half-Life, eller fra Halo, hvis man har spillet Halo-spillene. Jeg er ret sikker på, at man får et våben her, et andet våben. Ja, der får vi den der. Der er ikke nogen hænder på den måde,
i spillet, hvis man, det har man nok allerede lagt mærke til. Han er ikke tilfreds, ham der. No. hvad hedder det? Men det får også den der følelse af, måske lidt timesplitter-agtigt. Den måde, det hele fungerer på. Med altså, man kan se, så altså, ens liv, det kan hurtigt blive et ret brutalt spil, fordi at health i det her spil er forholdsvis minimalt. Der er en slags health regen, men igen, det er minimalt, så det er lidt mere, det kræver lidt mere ind spillet. Så lad os se her. Der er sådan nogle lækre skyggeeffekter. Fucking nice, hvad hedder det, audio. Altså sådan, igen for en person, det er fucking imponerende. Og så laver vi vores Fallout walkout. Spillet er episodisk og delt op i, ja, en masse forskellige episoder. Jeg ved ikke, hvor mange episoder der er lige pt, og som jeg tror det, så er det sådan, at der kommer til at være flere episoder længere hen i spillet, altså flere udviklinger af forskellige historier. Så du kan se op her i venstre hjørne, der kan jeg switche imellem de forskellige granattyper. Igen, lidt ligesom man kunne i det gamle Halo. Og her der er det vores første møde med Dr. Char, eller med, hvad hedder det, Resistance-menneskerne. Jeg håber, at der kommer en eller anden form for noget voice acting, eller hvad den er, fordi jeg synes, den der næsten Nintendo måde at kommunikere på det, den har aldrig været min ting. Så jeg håber, at der vil være mulighed for at kunne gøre et eller andet med det, som ændrer på det. Det første, jeg tænkte her, da jeg så den her del, det var sådan, okay, der er noget Halo, der er noget Half-Life, og så er der noget Dishonored med den, hvordan verden ser ud. Så lige nu skal vi bare over på den anden side. Og her. Ha! Og der er lidt ammo. Ja, bare det er en fed stemning, en fed worldbuilding, der bliver lavet. Som det var igen i Half-Life-spillene der, hvor der du, især i toren, hvor det føltes som om, at du virkelig var en del af en unik, stor verden. Interior stuff er måske ikke det mest sådan interessant at se på. Det er måske det der, hvor det føles, altså placeholder grafikken kigger lidt ind, og hvor man, jeg i hvert fald tænker sådan, okay, jamen, det er måske selvfølgelig, det er en person, og det, hvor meget af det er færdigt, det ved man ikke, og alle de der forskellige ting, men selve stemningen er der, og selve kerne gameplay delen er der. Og der er box i spillet. Lige nu kan jeg for eksempel ikke køre videre i samtalen her. Så lad os se, om jeg har fucket den her. Okay, det gjorde den ikke. Den kørte selv videre. Super. Så nu kommer vi til at blive angrebet af the non-combines, hvis man kan kalde dem det.
Fjenderne og den, hvad skal man sige, friendly AI er måske ikke... Det er måske ikke lige det mest avancerede, men igen, det beviser ligesom pointen af, hvad spillet er, hvad spillet kan. Også hvad spillet kan blive til allersidst, når det bliver mere poleret. Wow. Så de her, de står nogle gange lidt for meget stille, bare sådan kigger lidt. Sådan. I er ved at blive angrebet lige nu. Der sker ikke lige så meget, men det er okay. Hvor er de henne der? Og det er der, I gemmer jer. Ups. Comes another one. Jeg har set en shotgun på et tidspunkt i spillet, og den var ret nasty. Det var sådan, oj, ens health. Og det her, det er fucking det easy mode, ikke? Så det er sådan... Når du bliver skudt på i det her spil, så er der jo hurtige chancer for, at du dør. Der er shotgun. I think it's clear. Og det jeg gerne også lige vil vise, det var, når man kommer lidt videre, kommer udenfor, så åbner spillet sig også lidt mere op, end det er lige nu. Lige nu er det vi selvfølgelig... i det her lidt lukkede zone. Ved du, Dr. Chops med det vilde mustache. Se her. Kan man komme ud nu? Eller er vi... Hey, her. Det her. Fuck. Hvis jeg kan finde ud af det, så er det stadig en af de fedeste ting, det er at kaste en granat tilbage på en fjende. Det alle first person shooters får der granater, der burde man kunne gøre det. Det føles bare altid godt. Wow. Så A'en, ikke lige den bedste altid, men it gets the job done, som man siger. Get back here, you! Hvad laver I? Står oven på hinanden. Yeah.
Det er også bare sjovt. Det der duing, duing, duing. Flyver alting bare rundt. Og jeg ved med, at vi kommer hen til den nye del af verden her. Og fordi det er jo selvfølgelig Half-Life, så er der også et tog. jeg ved ikke, om man kan se det, men da jeg kom til det her sted, det er der, hvor jeg begyndte at lægge mærke til, der er et eller andet noget frame pacing, eller nogle frame rate problemer i hvert fald. Der er i hvert fald sådan et eller andet svag stutter, når man er begyndt at komme ud i de store områder, som leder mig lidt til at tro, at selvfølgelig at spillet stadig mangler en hel masse optimering for at køre lidt bedre end det, de gør selvfølgelig. Jeg synes, der var en... shotgun. Nej, hvad var det? Sniper. En ting, jeg lagde mærke til, var, at den seneste opdatering spillet udkom tilbage i en gang i starten af august. Og jeg ved godt, det er selvfølgelig det er en person, der er i gang med at udvikle det, og de kan jo have alle mulige andre livsprojekter, de også har. Så hvis det er, man køber det, så forvent, at du køber ind i noget, som selvfølgelig ikke er færdigt, og hvor meget det ligesom kommer til at blive supportet i den næste stykke tid, og hvornår patches og så videre kommer, er selvfølgelig nok lidt begrænset. Jeg ved, at personen, der laver spillet, er forholdsvis aktiv på Twitter, så der hvis du går ind og følger Cyrus Pendrake der, så kan man få lidt opdateringer på spillet. En anden ting, man også lige skal vide, det er, at der er en demo på Steam, hvis det er, man ikke lige tænker, at jeg har lige brug for at droppe 20 euro, så er der en demo, som man lige kan prøve. Hvad sker der her? Jesus! Der er også de der. De er fucking så irriterende. Men jeg var bare sådan, da jeg så, der var en, der ville lave et spil, som kombinerede sådan Halo og Half-Life-verden, så var jeg bare, jeps, det vil jeg gerne se. Fordi når man kigger på sådan en retro game shooter, så er det meget, tager udgangspunkt i, hvad hedder det, Quake-tiden og Doom og Duke Nukem-tiden lige pt. Og det jeg kender sgu ikke rigtig nogen, noget vand, der går stå der, kender ikke rigtig nogen, der har taget hul på Half-Life og Halo-tiden, også fordi det selvfølgelig er væsentligt mere avanceret spil på det tidspunkt, så det er jo måske også lidt større projekter at prøve at tage fat i, men det er fedt, at der er nogen, der gør det. Ui. Og det er sådan set bare spillet. Attica. Jeg er nysgerrig på at se både, hvad der kommer til at være i de næste par baner af spillet, og hvordan historien udvikler sig. Lige nu er det meget mere fokuseret bare på gameplay, det er jo klart nok, fordi at det er det, der nok lige skal være den primære faktor. Der er ikke så meget af, nu skal man sige, den historie, man vil se i for eksempel Half-Life 2-spillet. Det er mest bare solid lille first-person shooter, som er inspireret af den tid. Ja. Det er der kan. Tjek det på Steam, hvis det er noget for dig. Så vil jeg prøve at se, om jeg kan få dræbt ham her imens. Så dø højere. Det kan jo være, at det var lige den type spil, du sad og tænkte, jeg ved du, jeg mangler et godt Half-Life-inspireret spil. Så er der potentialet for et her i hvert fald. Skal vi prøve? Jeps. Så ja, det var Attica. Det er på Steam. Lavet Cyrus Pendrake. 21 euro. Ups. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I har set med. Tak, fordi I har set med på de forrige videoer. Det sætter vi
rigtig stor pris på. Det er dejligt. Endelig subscribe til kanalen, hvis man er nysgerrig på at se videoer til nye, nye PC-spil. Som sagt, som jeg sagde på den forrige video, så prøver jeg at få gjort sådan, så jeg kan optage fra PS5'eren og fra Xbox'en. Fordi der er jo selvfølgelig også en masse interessante spil der. Men til næste gang, så har vi mit navn Nikolaj Frølund Jensen, og tak fordi I har set med på endnu en video-thing fra Lupinvej-podcasten, så vi ses!